hvis vi bare tager den ene af nøglerne, mestring af sin energi, så er det jo der, hvor vi har brug for, at vi sætter os ned og fordyber os en gang imellem, enten i meditation eller tager en pause og går en tur. Alle de her ting bliver talt om i form af naturterapi, og så skal vi gøre det til alle mulige fancy metoder. I bund og grund skal vi hver især finde nogle værktøjer til at mestre vores energi og også kunne fordybe os i vores arbejde. Og der kan vi, det er et sted, vi kan gøre noget. Velkommen til morgenbordet, og jo altså altid spændende gæster her. Og nu har jeg fået besøg, skulle jeg sige, direkte fra Ærø. Du er lige kommet med færgen her til morgen. Maike Bülow, godmorgen og velkommen til. Og noget af det, som jeg har glædet mig rigtig meget til her til morgen, det er, at vi ligesom skal ned i det her med spiritualitet. Og det bliver ikke sådan en floromsvunden snak om energier og krystaller og sådan noget, men nærmest sådan en business-tilgang til det. Ja. Jeg synes, det er rigtig spændende. Du skrev til mig for et stykke tid siden og skrev, at du egentlig gerne ville tale om det her med, hvorfor der er så mange skabsspirituelle i Danmark. Altså mange, ja, som dyrker det spirituelle, men som egentlig ikke er så meget, for at sige det sådan, uden for husets fire vægge. Ja. Men lad os starte med at sige, spiritualitet, hvad er det for dig? Ja, den måde, jeg forklarer spiritualitet, det er, at det er at arbejde med øget bevidsthed, arbejde med at forbinde sig til sin essens, og arbejde med at mestre sin energi. De tre ting. Men tit, når man hører om spiritualitet, så er det jo noget med, jeg skulle sige, en kult eller en særlig religiøs overbevisning, hvor du siger, at det er virkelig ikke det, det handler om. Det er ligesom nogle af grundtingene i den menneskelige psyke, der er på spil her. Ja, altså det er egenskaber, vi kan træne i os selv. Så kan vi putte det ind i en form, som kan være en kult eller en religion eller en filosofi inden for en sportsgren. Men det er bare formen på det, måden vi praktiserer det, måden vi udlever det. Men de tre grundnøgler er de samme, og det er frit for den enkelte, hvordan de vil give dem form. Hvorfor tror du, der er rigtig mange, der måske går sådan lidt og skjuler det, og måske kun lige får oplevet det på et retreat i Portugal, og måske ikke lige får sagt det til manden osv.? Hvorfor er det blevet sådan? Det er fordi, at vi har et kultur med os, og især i den vestlige verden, hvor vi mange generationer tilbage har ønsket, at spiritualitet blev udlevet i en bestemt form, i en bestemt trosretning. Og hvis du ikke gjorde det på den måde, så blev du udstødt. Det er en af forklaringerne. Der er flere lag i det. Men det kan være en af forklarerne, som ligger som sådan et kulturelt grundsår, som man er nødt til at frigøre sig fra. Frygten for at blive udstødt, den er man nødt til at slippe, før man kan være helt sig selv i det. I Danmark vil man nok på de fleste bestyrelsesgange blive grint af, hvis man sagde, vi har et vigtigt møde i morgen, jeg skal lige hen til min sporkone i dag, jeg skal lige have styr på verdenssituationen. Ja. Men det er jo helt almindeligt i nogle af verdens største økonomier, blandt andet den kinesiske, at ja, man altså rådfører sig med spirituelle rådgivere, inden man træffer nogle væsentlige beslutninger. Ja. Og det er jo også, kan man sige, der du kommer fra, ved at sige, at det er faktisk noget, man kan bruge professionelt til at, ja. Ja, til at sådan blive den skarpeste udgave af sig selv, ikke? Ja. Og for mig at se, der skal den spirituelle rådgiver jo bo i en selv. Det er det, jeg arbejder med at træne mennesker i, og få gjort sig selv til den her spåkone. At man kan bruge det til sine egne beslutninger, og derefter kan man begynde at arbejde med det mere strategisk. Men der ikke er nogen andre udefra, der skal sige, hvordan du skal gøre tingene, men du skal finde ind til at mærke det i dig selv. Ja. Men hvad er der så at vinde ved at tage det spirituelle ind, både i sig selv, men altså også i sit arbejdsliv? Det skal det handle om lige om et øjeblik. Først er der god morgenmusik. Nu er klokken blevet 8:45, og det her det er Kygo sammen med DNC og nummeret Dancing Feet. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet fra Marieke. Undskyld, nu siger det forkert, må du ikke se. Marike, undskyld. Bülow. Og det er fordi, jeg er så optaget det, vi snakker om, nemlig det her med spiritualitet. Fordi tit så er det jo sådan noget med haremsbukser og sådan nogle ting, hvor nogen måske kan have lidt svært ved at se sig selv i det. Ja. Hvor det, du siger, det er virkelig ikke det, du synes, spiritualitet handler om. Nej, det er ikke en eksklusiv klub. Den er ikke mere eksklusiv, end hvad du gør den til. Den bor i dig og stammer fra kernen i dig. Så det er dig, der bestemmer. Du har dit frie valg til, hvordan du vil udleve den. Det er bare meget nyt. Vi har troet, at det skulle passe ned i nogle bestemte kasser, for at vi gør det rigtigt og så videre. Det skal vi stoppe med. Men altså, rigtig mange, der er sådan en forskel på at være derhjemme i privaten. Der kan man godt tale om de her ting, og så på arbejde. Det er ikke noget, man sådan går flere med. Nej.
Men du siger, det burde man måske. Altså, hvad er det, der er ved at vinde? Er at vinde ved, hvis vi er flere, der begynder at tørre at snakke om vores spiritualitet på arbejdet? Ja, altså, hvis vi bare tager den ene af nøglerne, mestring af sin energi, så er det jo der, hvor vi har brug for, at vi sætter os ned og fordyber os en gang imellem, enten i meditation eller tager en pause og går en tur. Alle de her ting bliver talt om i form af naturterapi, og så skal vi gøre det til alle mulige fancy metoder. I bund og grund skal vi hver især finde nogle værktøjer til at mestre vores energi og også kunne fordybe os i vores arbejde. Og der kan vi, det er et sted, vi kan gøre noget. Og du har faktisk lavet noget, der du kalder for spirituel professionel kaffeklub. Og bag det lidt finurlige navn, der gemmer sig altså muligheden for at og høre mere om, hvordan man kan gøre det her til en del af ens arbejdsliv og få succes med det. Ja, og møde, altså, ja, fordi det er noget, der kan være enormt skamfuldt, eller man har svært ved at tale om det, så vil jeg gerne skabe et trygt rum, hvor folk kan komme og stille spørgsmål, også til sine egne forhindringer. Hvad er det, der er på spil i mig, som gør, at det er så svært at udleve det her, når jeg egentlig længes efter at have det med i mit arbejde? Det er det, vi taler om i den her kaffeklub. Og hvordan kan man komme med? Hvordan kan man blive en del af det? Jamen, der er to muligheder. Jeg holder nogle workshops her i foråret i Svendborg, nede ved Work Together i deres kontorfællesskab. Det gamle tinghus, det flotte gamle tinghus. Lige præcis. Yes. Et skønt sted. Så det, der har vi et mødelokale, som kun er for os, hvor man kan komme og være med i en workshop. Og ellers så har jeg også et online forum, man kan være med i. Det kan man se på min hjemmeside. Og det er inde på hjertemod.dk. Lige præcis. Der er sket rigtig meget, altså de seneste bare 5-10-20 år. Hvor tror du, det her er på vej hen? Altså bliver det ligesom, det for eksempel er mange steder i Asien, hvor det er noget, der er helt normalt? Ja, det tror jeg. Altså jeg tror, det begynder at gå op for især Vesten og Europa, at vi ikke er i det her jerngreb mere, men at vi er frie til, vi har faktisk frihed til at tro på, hvad vi ønsker at tro på, og at vi kan begynde at tage ejerskab for det. Og det vil også slippe en masse angst og stress og alle de ting, livsstilsproblemer, vi kæmper med. Så ja, det tror jeg, vi er i gang med at åbne os for og balancere. Marieke, jeg er simpelthen så ked af, at vi ikke har mere tid nu. For min skyld kunne vi godt fortsætte helt til middag, men der er også nogle nyheder, der står og banker på lige om et øjeblik. Du skal have tusind tak, fordi du kom og fortalte mere, og du kan altså se og høre meget mere om, hvordan du også kan blive en del blandt andet af den professionelle kaffespirituelle klub. Det er inde på hjemmesiden hjertemod.dk, og der kan du også melde dig til de forskellige arrangementer. Det vil jeg gerne høre mere om. Tak. Tak, fordi du kom. Og så blev den 8 minutter ind i. Her er det, bro. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.